Jeg hedder Søren Christensen. Jeg er medlem af rockbandet The Blue Van. Vi sidder her i mit hjemmestudie, som er faktisk i kælderen i mit hus, hvor at, de fleste af mine produktioner og co-writes og også meget arbejde omkring bandet foregår. Vi var meget tidligt ude med at være på de sociale medier osv. MySpace, hvis der er nogen, der kan huske det, tilbage i lige efter årtusindskiftet, var vi nogle af de første bands, som havde bandprofiler der. Så udover det har vi været heldige at have mange musikplaceringer i reklamer og tv-serier og filmtrailers osv., som har gavnet vores karriere. Jeg synes klart, det mest innovative, der er sket inden for musikken, er det, at teknologien er kommet så langt, at man nu med en laptop og en mikrofon kan overtage verdensherredømmet. Jeg synes, det er et problem, at der ikke er mere live musik på fjernsyn, udover at det er X-Factor eller The Voice. At man mangler ligesom et show som Jules Holland for eksempel, hvor danske bands kommer ind og får lov at spille live. Især inden for rockgenren, der mangler noget fokus på selve sangskrivningen og musikproduktionerne. Der er meget en tendens til at sidde fast i nogle gamle dyder og traditioner, som er noget med bajer i øvelokalet, og så stå der og svede 5 mand og finde ud af at lave en sang sammen på den måde. Og der synes jeg godt, at man kan bruge nogle af de modeller, som man ser især for popmusikken og for hiphopverdenen, hvor man ligesom sidder ved en computer og får styr på en sangstruktur, får styr på en produktion og nogle beats og så videre, og på den måde fører det videre over i rockmusikken, sådan at man kan konkurrere med de meget stærke sange, der kommer fra andre genrer i dag. Det er vigtigt med innovation i musik, for det er den måde, musikken overlever på.